Og jeg synes, det bedste ved start på skole, det er, at man kan få nogle, mange nye venner, og personalet det er rigtig godt, og man lærer noget af de lærere, som der er her på start på skole. Jeg kan godt lide sammenholdet i klassen, fordi jeg synes, jeg lærer rigtig meget, især i musik, madkundskab og tysk. Fuglen flyver over et hus. Fuglen flyver